gider ikke. Heller aldrig nogensinde gået op i en taler her. Nej. Hej Sofie. Og så beautiful. Nyt underlag og alt muligt. Fordi du glemte underlaget, ikke Sina? Ja, det er Efter er det startet med 8, Marlene Skødt Baks. Anne Lindgren fik målfejl i anden fase. Tiden var 44:11. Spot en Sofie. Skal hun ikke om på den anden side? Nej, det er rigtigt. Sejt, mander. Ej, jo, det var fandme ikke dårligt filmet det der. Det er altså en vandgrav, bare lige hvis folk spørger. Eller det er en tørgrav, undskyld. En falsk vandgrav. Plastik. Ej, hvor er det godt med dig. Det er som klap og så videre, ikke? Ja, jeg kan altså ikke klappe og filme. Det er simpelthen ikke overskud til. Det var godt.